Og her har du Martin, som er ved at hive banetårne ind her. Ja, Martin, det jeg godt kunne tænke mig at spørge dig om, i forhold til at give mig råd, men som også kunne være et råd til andre, hvad er det? Hvad er det, jeg skal være opmærksom på? Det du skal være opmærksom på, når du svømmer crawl, jamen det er faktisk ind i isættet, når man sætter sin arm i efter, man har den her recovery phase, som den hedder. Når man så sætter armene i, så er det rigtig vigtigt, at man sætter dem i en slap skulder. Ja, og vi snakker crawl nu selvfølgelig. Og det, der gør, at man skal sætte den i her, det er, at man kan rotere ud, og det vil sige få det her catch, eller trækket, som det også hedder på dansk, at man kan få det korrekt. Og komme ned og få omkring 90-100 grader i vinkel herinde, når man trækker. Ja. Så det er rigtig vigtigt, at når man sætter den i her, at det er i den her slappe skulderbredde. Ja. Ja. Hvis nu jeg lige tager vandet som baggrund her. Hvad er det, jeg, hvis du stiller her, hvad er det, jeg gør forkert, hvis man sådan kan sige det? Det du gør forkert, når du ligger din hånd i vandet eller din arm i vandet, det er, at du ligger den ind over hovedet. Ja. Det gør så, at du får en masse spildtid. Når du så sætter den i, så skal du først ud og rotere på din vandfølelse. Så du siger, at hele det stykke herfra ud, det spilder jeg ved at lægge det i vandet før? Lige præcis. Ja. Og du lægger den ind over hovedet. Ja, og der skal den hvad? Så skal du først ud og rotere ud her. Og det er det forkerte. Så hvis du viser det rigtigt nu? Så er det, at man lægger den i herude i den slappe skulderbredde. Ja. Kom ud, så kan man få trækket med det samme. Ja. I stedet for, at man... Så det er helt rigtigt, hvis du lige skulle lave sådan 3-4 crawltag lige foran mig, at det jeg burde kunne gøre på... Det du burde gøre her, når du ligger og svømmer, det er, at man lægger armen i herud. Og jeg kan se, at din hofte roterer med. Ja. Yes, lige præcis. Super. Fordi hoften er hele rotationen. Ja. Og benene, sagde du, de var ok, de lå nogenlunde i overfladen og hoften med. Ja, lige præcis. Din hofte lå rigtig pænt i overfladen. Og man kan lige skimme det, hver gang du roterer, så kan man lige skimme det. Hvis du overdriver den bevægelse for seerne, hvad er så det, man skal? Det, man skal her, det er, at hver gang man lægger ni, at man så roterer hoften. Det er hoften, der starter al rotation. Ja. Så der roterer hoften du... her. Ja, så hver gang også man trækker, så det er faktisk hoften, der trækker. Prøv at tage armene med at lave sådan lige den bevægelse, meget overdrevet. Op. Her. Ja. Og så det her igen. Ja. Se min hofte. Op. Hoften, der roterer. Og så... Når jeg så skal trække. Så er det hoften, der starter med. Ja. Ja. Så gav du mig nogle tips til min bryst. Ja, det gjorde jeg. Jeg vil sige, i din bryst, der var det med især din hofte. Ja. Der var det, at hver gang du tog benene op, sådan her, så tog du hoften ind under. Så bukkede jeg flekteret, og det skal jeg ikke. Det skal du ikke. Fordi det, man ikke skal her, hver gang du gør sådan her, så får du lidt modstand i det her. Ja. Så det du så begyndte at gøre, det var faktisk bare at tage benet op, underdelen af benet op, og ud i en bryst af spark. Ja. Så det man ikke skal gøre, det er, at man skal slet ikke bukse ind med hoften. Man skal være mere... Jeg vil heller ikke sige, at man skal være stiv i hoften, men man skal være mere løs. Løs i hoften. Ja. Og så er der noget med, at benene, de skal ikke sådan her langt ud, ligesom jeg kan have en tendens til. De skal... pikker bare benene. Faktisk, man siger faktisk, at det kun underdelen af benet op. Ja. Og så drejer man sådan i knæet, når man kører hen her, og så får man et spark her. Så man egentlig holder hoften forholdsvis stiv, men stadig, den skal være lidt løs. Ja. Og så i VM i isvømning, der må vi jo ikke have hovedet under vandet, i hvert fald fra næsen og op efter. Ja. Så, men hvis du alligevel skulle lave den ideelle bryst, kan du ikke prøve at vise den, hvad det er, man gør? Men det, man kigger gør, lige fra siden her. Hvis man starter ud i streamline her, så er det, at i bryst, at det er rigtig vigtigt, at hver gang, at man trækker ned her, at man lidt ligesom krogen på sin albuer ud af, så man trækker ned, og så løfter man sig så op i brystkanten, så man løfter sig faktisk over vandet her, og så trækker man ned, i det, så kommer man ind her, og der er det så, at når du trækker her, så skal du huske at løfte benene op, så når du trækker her, når du så skal frem med armene, så er det så der bensparket kommer. Ja. Super suverænt. Ja. Yes. Har du mod på at lige holde kameraet, mens jeg lige svømmer ned den anden ende? Selvfølgelig. Så viser jeg lige, så kan folk jo se, hvad der er, jeg skal arbejde på. Ja. Så tager vi lige en crawler ind. Ja. Nu prøver jeg at holde fokus på det, du siger, altså armen ud. I sætter. Det er bare at gøre det, at min venstre arm, som jo er den, der er den dårlige skulder og tidligere fejling, den kommer der efter, den skal det jo ud, tror jeg. Ja. Og så bare gør det også.
er det brysten tilbage. Ja. Og det vil så sige, at inden vi har brugt her, og det er mig, så går der 30 sekunder, og så ser vi. Trykker man her. Ja. Okay, vi skal lige lave en evaluering på det, jeg lavede. Ja. Det man kunne, hvis vi starter med brysten, det man kunne se hver gang, at du tog dine ben op. Ja. For det første, så tog du hoften ned ind under. Ja. Og så tog du også benene herud. Så det bliver sådan mere et stop, du laver, og så kommer jeg fra. Så jeg skal være mere... Stiv i hoften. Ja. Og så skal du også huske ikke at have dine ben helt herud af. Ja. Eller ikke helt herud af. Du havde en tendens til at komme lidt for langt ud, ja. Men det er ikke noget, der skader så meget. Men hvis man forbedrer sin tid, ja, på nogle millisekunder, ja, måske, så er det at rigtig vigtigt, at man ikke kommer herud, fordi, ja, så man bredere i vandet, og det er, yes, mere vandligt. Så jeg skal stadigvæk være mere lige. Yes, lige, selvfølgelig. Ja, ja, lige fint. Og hvad gjorde, var overkroppen okay i bryst? Det overkroppen var rigtig fint. Du kom ned lige her til, hvor det skulle. Ja. Og dine arme var ganske fine. Okay, du snakker nemlig det der med at få så meget overkroppen op som muligt. Lige præcis. Ja. Det kan være rigtig svært at få overkroppen helt op, hvis man igen ikke må lave det her skridt under vandet. Ja. Ja. Og hvad siger, crawling? I din crawl, du havde en lille forbedring til, når du satte dine hænder i vandet. Ja. Men der er stadig plads til forbedring, da du... Jeg skal prøve at få armen længere ud. Om endnu længere? Ja. Ufatteligt, jeg synes, jeg har en kilometer imellem, men det har jeg selvfølgelig ikke. Det føler man altid, når man svømmer herude, ja, men rent til rent svømmer man bare i. Super. Så jeg skal, armene skal simpelthen bare længere ud, når jeg sætter i. Ja, det og så sørger jeg for, at jeg ikke får dem ind foran mig. Nej, og en slap skulder. Altid en god. Slap skulder. Slap af skuldrene, så skal de ligge. Martin, tusind tak for råd og vejledning. Jeg skal lade det bringe videre. Ja. Det er fantastisk.